Paletten er udgangspunkt for den udvikling, vi håber at se vores spejdere gennemgå. Paletten viser de 6 udviklingsområder. Hvert udviklingsområde indeholder 2 læringszoner, som beskriver, hvilken udvikling den enkelte spejder kan opnå. Hvert mærke i paletten kombinerer 2 forskellige læringszoner for hver sit udviklingsområde. Aktiviteterne i paletten er aktivitetsforslag, så lederne selv kan skabe aktiviteterne, så de passer til deres spejdere og lokalområder.